Så skal man have noget plads. Se for. Mhm. Hvad er det? Det er det der. Og det der spil. Hvad skal den her hedde? Det ved jeg da ikke. Hvad synes du? Spændende. Hvem er du af dem? Det er lige meget, hvad fanden det er. Nå, Det skal der er en, der skal vinde. hvordan skal det være? Hvordan skal det være? Det skal være Thailand eller Thailand. der er Vietnam. Lige nu så er USA på vej til at vinde. Sydkorea, det er både. De er ude. Det var USA, der vandt. Line har prøvet at være i USA. Der er jeg ikke glad. Jeg har været tæt på. Nu er der noget købplads næste år. Fedt. Jeg sætter virkelig hjælp dem lige. Det går Sydkorea ikke. Nå. Vietnam og Sydkorea, du prøver at hjælpe ind. Vietnam er ved at ramme op. Ja. Det er spændende. Nu er Vietnam deroppe. Ja. Hvad får Vietnam? Får det noget godt? Hvem vinder? Nu blev den mindre. Så er den jo faktisk stærkere. Hvad vinder? Nej. Vietnam kun større. Nu er Vietnam tilbage, hvor den startede. Nej. Nu vinder Vietnam, tror jeg. Nej, det gør den sgu ikke der. Bliver den større igen? Og det kan den så ikke blive. Det blev dobbelt af Vietnam. Vietnam vandt. Det havde vi da også troet på hele tiden. Skal jeg lave morgenmad til dig, fordi jeg skal snart gå. Papir til næsen? Nej, tak. Jeg kunne have fået sådan en ærefødselsdag her. Ja. Jeg har fået sådan en ærefødselsdag. Er det ikke sødt?
Så falder den her. Det er tjuvupti. Den har ikke noget sovs på, den her. Der er nogen, der har brugt den. Ja, der. Man kan lærte det her i går. Nej, i forgårs, mente jeg. Hvor sjovt. Anders har prøvet at spille det her. Godt vise på knappen. Så der kan vi kaste den. Vil du have morgenmad til dig? Ja. Fordi du skal jo tage morgenmad, inden jeg skrider. Nu skal jeg kæmpe mod en, Hold da. som der løber meget end mig. Vil du have kakao? Ja, tak. Vil du have din Chelsea-kop? Vil du have din Chelsea-kop? Ja, tak. Han har den samme trøje som dig. Okay. Det kan være meget okay med. Værsgo. Det er den samme trøje, som du elsker. Okay. Men han... Nej, han var så... Han havde kun 9 liv. Hvad da? Han gik bag i mig. Nej. Han vandt. Han havde den samme trøje, som du har gasilt. Nå ja, det kan jeg sgu se andre sted. Jeg har den jo. Vi må altså lede efter den der trøje i dag, ikke? Jo. Altså, mor hun flipper jo helt ud. Det er jo ikke galt på far. Det er jo ikke min skyld. Ja, du har taget med herovre. Det er min dreng. Nej. Jeg synes bare ikke rigtig, jeg har flere steder at lede. Jeg kan prøve igen. Vi kan kun prøve igen. Heldigvis, det kan altså prøve det. Så er der kaffe. Så er der lige.
til. Har du lige fået den? Nu har jeg fået Sonic. Sonic ved gør jeg han. Sonic han ved alt. Og han kom til at røge op til rumvæsenet. Han er en rumvæsen. Rumvæsen. Sådan er det med ham. Han er jo også et rumvæsen. Med Eggman. Så er der 2 gange pålæg til dig. Så tror jeg lige. Så. Ja. Mad til dig. Nu vil du i hvert fald ikke klage over det. Og så vil du også klage over det. Mælk i den her. Snappe. Det er rigtigt, Jesper. Ja, men nu prøver. Skal man huske at sige snappe. Så har jeg fået noget kaffe, og du har fået noget kakao, og du har fået noget 2 natter. Det er jo bare lidt dygtige nu. Så venter vi bare klokken til, og det bliver 9. Og nu, jeg siger dig, at nu, så Sonic dernede. Han prøver at finde mig. Tror du, han kan finde mig? Det ved jeg ikke. Lige nu er der ikke nogen, der kan finde. Nej. Hvorfor jeg døde? Ja. Fordi at jeg kom til at få bubble, så fandt jeg jo parteret i vedtagen. Hvor skal der komme? Og så håber jeg på, at jeg finder mig på det. Wow, der var et mål. Ja, jeg har en glad lille bobbert. Det her togspiller. Ja. Togspiller. Ja. Hvad var det, sagde du? Ja, men jeg kører ikke i toget. Jeg lægger så i går. Nej. Lige op over. Det kommer en Merseyside derby. Faren. Det skal vi se i dag. Jeg siger dig, at der er mange. Ja, 45, der har set den. Er din video? Af den, jeg lagde op fra sidste måned af. Og er der så mange, der har set dine videoer? Ja.
Hold da op, bare. 24 har set den her. Wow, September. ja. Den tur. Hvor spændende, var. Ja. De har også set den allerlængste. Ja. 37 Ja. og 3 minutter. Er den ikke lang tid? 37 minutter. Wow. Og 3 sekunder. Det var den lang tid.